Hallo så og velkommen til. Ja, mig sådan lige flytter mikrofonen, når den skal forlamme. Sådan der. Vi var kommet herop for at finde ud af, at vi er faktisk gået ned igen. Hent i gang og pakke den der. Hent i gang og pakke. Jeg kan ikke noget, der er herinde. Nå, men vi skal ned igen. Fuck alt. Okay. Vi har mad. Vi skal finde noget. Ja. Men de lidt. Ah, fuck igen. Nå. Fuck! Oh god freaking damn. Wait a minute. Det er nok det eneste vi havde der måtte pakke her. Vi svøm så hurtigt som du kan. Fed start alle sammen, fed start. Ved I hvad? Jeg hader mit liv lige nu. Come on, man. Altså, jeg kan ikke være seriøs omkring det her. At de her baster, de skal spore fra starten af, at kunne nakke mig. Jeg er så seriøst, det er for meget. Okay, der. Men så fandt jeg da planeten igen, så hvis jeg lige vil vise, at jeg mister min stof, så vil det ikke være et stort tab. Okay, de er ikke stadig efter mig. Nope, det er de ikke længere. Det er sådan noget, der er sådan... Det der, det er det eneste, det her modpacker, som gør mig sådan lidt vred. At jeg starter ud mod sådan nogle OP ting derop. Rare electrified. Ja, det skal bare et par slag, I guess. Men han dræbte sig selv. Men han dræbte også alt mit stof. Nå. Det er fordi, det er sådan en boss, OP-boss, der er sådan noget, der skal droppe noget specielt. Og ja, jeg tror lige, den sprang her i luften. Okay. Fuck, jeg fik et chok, mand. Okay, nu dræber jeg en dem her. Fuck det, jeg vil have den tævne. Så skal jeg sgu ikke have nogen som helst hejs her. Okay, vi tager lige noget ekstra. Jeg havde nok kul med fantastisk. Så det er bare et spørgsmål, om jeg godt kan... Nej, det er bedst, hvis jeg egentlig bare... Fuck. Men der skete det lige der. Har jeg egentlig overhovedet at fall damage i den her player? Der er i helt og helt. Okay. Okay,
at gøre sådan noget. Oh, det kan jeg så. Så fancy der. Og nu kåren jo i stykker, så nu er jeg nødt til at rent faktisk komme derind. Så ja. Well, interesting. Det var et ærgerligt, jeg fik noget som helst hul med. Er der ikke en anden syg, den måde at lave hul på? Så er jeg tilbage. Oh fuck. Okay, lad os bare sige, at vi lige sidder der her på nu. Jeg skal bare have fundet noget at få uld på. Okay. Har jeg taget nok? Ja, jeg har taget nok tre tæpper. Okay. Er der en craft station der? Crafting... Nej, det er ingen, som helst crafting station. Nå, nu finder jeg lige den her flus, jeg gør. Åh, hvad er det godt ske der? Det var en skoledag. Hvad kan jeg gøre? Lad os bare sætte den der. Jeg tror den selv. Så jeg simpelthen selv, og så putte op op lige den her flavor. Okay, et stykke jern til bingo. Sådan. Så putter vi lige de tre stykker. Så går vi lige noget mere ned, når vi er i gang, fordi vi skal lige bruge til senere brug. Jeg har fået lidt opvært her. Jeg tror bare lige, at jeg har haft sten herinde. Hvis jeg valgte den, der står lavt ud af sten. Tror jeg i hvert fald, den er lavt ud af sten. Og jeg lige tror, der er et hul ud. Der er ikke særlig meget jern herinde. Der er goddamn nok diamond i hvert fald. Hvad er det egentlig overhovedet, jeg laver? Så er der en der. Og mere. Og så er vi stykkes fantastisk. Lad os gå til business nu. Diamond to wear! Jeg har ikke engang fået nogen som helst i den achievement. Der. Jeg tænker, vi laver en diamond pickaxe til at starte med. Så er diamant svær, og så sparer vi lige lidt til diamant... nej, diamant... lightsaber. Så kan vi også lige på for at få what? Nå. Sådan der. Så opgraderer vi lige. Fan-freaking-tastisk. Jeg kan ikke regne med, at det ville gå så hurtigt der. Nå, vi kan bare putte noget af vores jern og guld og sager ind i ovnene. Jeg var så lidt mere nysgerrig over det her.
Der er også noget i moral rundt omkring, som vi nok burde tage. Og lapis, jeg ved, jeg ikke kan bruge det med. Oh god. Almost there. Gider der egentlig overhovedet nok diamant herinde til at fylde en ny rustning? Nej, det er jeg da i hvert fald ikke. Der er i hvert fald en del stof herinde, det er altså godt. Skal jeg altså kigge på den anden der? Skal lige få lavet et rustning. Snart vi får nok jern til det. Okay. Hvor er der mere de er? Man, nej. Kan jeg vide, om der egentlig er sådan vildtjørs. For jeg så, at demokraterne er faktisk useless. Det er simpelthen godt nok at kæde, vi har set på. Men ja, det kan jo ikke være spændende. Nå, endelig. Ej, vi laver ikke noget som helst stige rustning lige. Ikke nu, ikke nu. Senere. Senere we will. Ved du hvad, jeg tror jeg lavede den der til 20 minutter, for ellers kommer der ikke til at ske en skid i den her video. Næsten. Jeg vil putte lige noget i stedet i ovnen. Star segment cover. Ja ja, fancy shit. Jeg må lige se, om den er sidder rigtigt. Sådan, der så ser ikke helt kængig ud. Tag det for sjovt nok. Mere jern, mere jern, mere jern. Hvor gemmer du dig jern? Har vi med dyr der? Okay, jeg har det. Fuck. Oh. Så bruger vi også de der over i. Fuck, måske skulle jeg lige skifte, inden jeg sådan hoppede. Okay, jeg ved hvad, jeg bygger op. Jeg bygger op. Fuck, fuck. Ja.
Seriøst. Det var ikke engang nok. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg sådan lige har melodien til at... Et eller andet. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Okay, lad os se på det. Jeg har brug for et portal gun. Hvor skal jeg? Portal. Okay. Det krævede så også en nedstand. Kan jeg finde det? Nej, det kunne jeg så ikke. Kan jeg mig? Det er jo dræber de noget sammen. Jeg har også smidt den. Det findes. Så er der kan jeg miste det. Så er der også et soundtrack. Så. Nu kan jeg se, at jeg skulle måske også have en kloner. Klon. Okay, nu ser jeg machine i stedet for. Og hvad er det? Det er ikke så nemt der. Jeg er ikke sådan med alle de dekorative blokke. Peoplecraft, Chiselcraft, så er der ikke alt med. What is that? Silverfish flot. Jeg kan overhovedet bruge det til. Ender man noget. Det vil betyde, at ting tropper deres ting. Fuck. Det har jeg bare tænkt, det er så slemt. Jeg kan miste få lavet noget blaster, hvis jeg ikke var Jedi. Så fælles ved jeg godt, at jeg kan bruge den, men det er sådan lidt. Men jeg kan være Jedi. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet får chance for at gå over til munden, fordi jeg er sådan lidt like. Det er så kompliceret. Og sådan der også til at smage en bedre næstfyr. Og der er noget fra Alpha Titan. Oh god, de ting står også med. Okay, jeg har forstået ikke finde det. Men kloner. I need to know. Jeg kan ikke finde det. Hiding in the dark. Jeg har ikke engang fået prøvet min nye form af. Jeg havde regnet med speed buff. Men jeg mistede 6. Ved du hvad, jeg er jo lige i kredsløbet, så jeg skal ikke...
Sådan, og så skal jeg må jo finde lige ud af, hvad der er ting, de hedder stoffet. De hedder stofferne, nej. Items, chest, crafts, hvad er det? Shell. Shell storage, shell. Og well, det kræver en masse fancy stof. Jeg får brug for noget eller obsidian i hvert fald. Det er jeg ikke klar. Nå. Well, det var så nok alt for den her episode. Altså, husk. Håber I. Ja. Husk, I dig gerne til mere Dreamcraft, hvor jeg står og hakker åbenbart. Og så skal det dele dig med, så jeg den næste episode, den laver altså om vi. Så.